super mange. Jeg brugte jo primært den nat på det, faktisk. Er vi klar? En nat med, hvordan kan du bruge kun en nat, du sidder og staver ved siden af? For først du holder for. Så Altså, den kan godt holde den. Prøv at gøre den ned. Vi skal have noget ballast herom bagpå. du kunne... Det er fordi, snart I tager den ned i 45. bremsen, så vejer den lidt med i et øjeblik. Faktisk. Vil du have ballast, motherfucker? Så det er fint nok, det der. Prøv at fjerne hånden. Ja, men du kører den lige ned i min hånd. Ja, men Jonas, du dækker også. Dækker for kameraet. Tak, Jonas. Sådan. Det er fint. Det kan den godt. Lad os prøve at sætte endnu et batteri på. Så er vi klar? Er der plads til det? Ja. Altid. Nu var det til meningen, at skulle sætte skråt, men Skal jeg åbne? ja, det var en god idé. Så kan jeg sætte det på. Kan nu lukke? Prøv. Så er der lige selv. Ja. Det er 300 gram easy. 300 gram easy peasy. Den tipper dog. Ja, men jeg satte det var max overload. Men det kan nok ikke tage mere end det her. Nej, jeg vil bare sige tipping i sig selv. Det er max overload.